Hej, mit navn er Peter Lindsten. Jeg er personlig træner og løbetrænerekspert. Jeg håber, du har det fantastisk. Jeg står her med en kasse, som jeg har bestilt hjem for mig, protein, hvor du har mulighed for at spare helt op til 40%. Og nu vil jeg lige vise dig, hvad jeg har købt. Fordi at, det er jo sådan her, jeg træner over fodboldspillere for det meste, og de har brug for hurtighedstræning. Og det, som jeg har bestilt her, det er elastikker. Fordi at hvis man godt kunne tænke at blive hurtig og eksplosiv, så er det super vigtigt, at man har nogle elastikker. Så vi har nogle kraftige elastikker her, som man kan bruge enten i fitness, man kan bruge den til de kunder, jeg træner, eller man kan bruge den til at træne baller, og du kan træne til at lave høj knæløft og stive ben osv. Så det her det er det første, jeg har bestilt hjem. Bum. Så kommer der faktisk en taske her, som man også kan købe. Så er der altså et hav forskellige produkter, man kan købe på deres hjemmeside. Bare lige så du ved det. Så er der både træningsprodukter, der er proteinprodukter også. Og så har jeg sådan en her smart, fin taske, som man også kan bruge i sin træning, når man går i fitness. Eller hvis man skal ud og træne ude på banen, og så har man sit træningsudstyr med. Hvis man laver noget selvtræning, eksempelvis på min online træningsplatform, plussport.dk. Se hvad der er mere her. Jo, se hvad jeg har fundet frem her. En shake. Og den her er rigtig god til at bruge, hvis du skal have protein, pulver. Så er der sådan en fætter hernede, propper ned i her. Propper noget proteinpulver ned i. Og så ryster du den godt, og så har du din shake. Så har jeg bestilt nogle sokker her også. Det har jeg det sjovt nok også. Så hvis du mangler sokker til din træning eller til din hverdag, så er du mulighed for også at købe sokker. Og så er der en sidste ting hernede, som bliver rigtig spændende. Skal jeg lige åbne den først, så skal du bare se, hvad der kommer frem her. Godt nok en ordentlig mobbedreng her, må jeg sige. Ved du, hvad det er? Det er simpelthen en julekalender. Nu skal du bare se her. Det er en julekalender, som ser sådan ud her. Og hvis jeg nu prøver lige at åbne den op, så du kan se indholdet, så er der, sjovt nok, nu er man lidt tidligt ude, ikke? Men der er helt, hold lige helt fast, der er 24 gaver inde i den her pakke her. Og hvis nu bare lige, nu havde jeg jo ikke lige tænkt mig at åbne den, fordi det er jo ikke den 1. december endnu. Men det ligger altså inde i de her kasser her. Nu tager jeg bare den ene frem. Sjovt nok den første hoppet frem her. Nu åbner jeg kassen. Det kan jeg, ved du hvad, det kan jeg faktisk godt. Jamen bare gør det. Og her er der faktisk en shake i. Så MyProtein har masser af fine produkter, du kan lave, du kan købe til din træning, som er baseret på proteiner, kulhydrater, træningsudstyr osv. Så gå ind på deres hjemmeside, tjek hjemmesiden ud, og så sender jeg et link nedenunder, hvor jeg skriver min rabatkode til dig derude, hvor du får helt op til 40% rabat. Så kom ud og giv den gas med træningen på Plussport, og kom ind på MyProtein og giv den gas med proteinprodukterne. Rigtig god fornøjelse med træningen, og rigtig god fornøjelse med din shopperi. Vi ses derude. Hej.